går frem og tilbage. Og ikke fede kampe. Lad os se her. Pelé. Så Ronaldo kan få den sweat goal, det kan han. Han kan være rundt om. Hold op. Ej, hvor er det flabet lavet. Kom nu. Boccia er tilbage i E-Superligaen, sæson 6. Og hvilken kasse. Hold nu fast, hvis jeg havde været på hold med ham, så havde jeg gået i gang med at råbe ham for ikke at lægge den ind på midten. Men han ved, hvad han gør, og han gør det godt. Ja, det er koldt. 1-0, hvor er det koldt og køligt lavet. Det ved han i hvert fald, fordi han er en af de bedste spillere, man kigger på det. Oj! Det er et stolpeskud. Endnu et. Overliggeren. Det var en stor chance. En kæmpe chance. Ej, hvor er det flot. Hvor er det flot af Team Harsh. Så får han igen der! Kom nu, mand! Kom nu, mand! Bliver der råbt fra de to Helsingør gutter. Team Haas, han fortsætter, hvor han slap i går, med at banke dem i kassen. Værsgo! Og jeg tror, han gjorde for meget der, solidt på banen. Så det er interessant, synes jeg. Der kommer et spørgsmål fra Victor Karp, og det er et længere et af slagsen. Jeg har faktisk været inde og læst det, så det er kort fortalt, hvordan scouter klubberne, spillerne. Ui! Ja. Inden vi får færdiggjort den, det gad Grønne køre på. Han vil gerne, at vi snakker lidt om, hvad han kan. Og det er blandt andet det der. Der går han op og klapper den ind. 1-1, og så er de tre point altså i Randers igen. Og det, han får spillet sig igennem midtbanen her. Så er det lige pludselig lidt at finde en anden. En 1-1'er, og du holder simpelthen sejren hjem for Randers og hestene. Er du tilfreds? Jeg er meget tilfreds. Det var utroligt vigtigt. Som jeg altid siger, når jeg spiller mod Harsh igennem de sidste tre sæsoner, han er virkelig en god spiller, og når han spiller noget af sit bedste, så er han uden tvivl en af de bedste i ligaen. Men det er jeg også til at køre det her hjem, og ja, det gør jeg igen. Hvad er det, han kan? Fordi nu så vi ham være afstanding i går nærmest. Ja, altså han har bare et sindssygt stort repertoire af offensive ting, der er svært at lukke af. Og det viser han også i dag. Lidt uheldigt med nogle elementer, hvor han godt kunne have scoret. Men ja. Beholdt, og det var det vigtigste. Jeg kan også se, at du står og ryster lidt. Hvad med G? Er det dejligt at have ham med på trænerbænken? Jamen, det er det. G har fået sin mulighed for, ja, for at vise på den store scene, så det er fedt for ham. Og Harsh, du kan ikke være tilfreds? Nej, det er ikke. Spilmæssigt føler jeg faktisk, at der kan jeg godt være tilfreds. Jeg føler, at spiller en bedre kamp, men han er god til at holde i den og skal dø til grøn. Du får meget ros rundt omkring, både her, men også på Twitter og seerne. Er det en lille trøst? Nej, det er pointet, der tæller noget i sidste ende. Tilbage til drengene.